kampagnedækket er det sted, hvor størstedelen af besætningen sover og spiser. På én gang kan op til 350 mænd bespises. Banjadækket har mange funktioner. Her er alle 430 ombord oprindeligt stået sammen for officerer til orlogsgaster. Det er rigtig spændende. Hvis du har lyst med på tur, så kan du få lov til at være her en hel nat, hvor du spiser sammen med de her underlige dukker, og du kan få lov til at sove heroppe i de her dejlige køjer. Hej, Gunnar.